Hej, og velkommen til Historiekanalen. Julen er over os, og derfor har vi valgt at lave 2 afsnit, der ser nærmere på nogle af de juletraditioner, som er med til at skabe denne højtid. I dagens anledning er vi taget til Ragnarok Museum i Roskilde for at tale med en af dem, der har stået bag deres nye juleudstilling, Merry Freaking Jul. I dag der er vi taget en tur til Rockmuseet Ragnarok i Roskilde. Og i den anledning der har vi besøgt den her nye udstilling, der hedder Merry Freaking Jul. Og her har jeg fået lov til at snakke med Rasmus, der har været en af dem, der er bag udstillingen. Og lad os starte med et nemt spørgsmål og sige, jamen, hvad er tanken bag den her udstilling, Rasmus? Tanken er at gå på opdagelse i julemusikkens kæmpe store verden inden for rock- og popmusikken. Det er jo en gammel drøm, der går i opfyldelse med at lave den her udstilling. Fordi nu har jeg snart beskæftiget mig med det her emne om rocken og poppens kulturarv i rigtig mange år. Og det viser sig, at der er simpelthen så meget julemusik, og julen fylder meget, meget mere, end man tror. Det er meget mere end de kendte julehits, som bliver spillet år efter år. Og nu siger du, at julen fylder meget og er en stor del af det, men navnet Merry Freaking Jul er jo lidt specielt. Hvad er årsagen til det? Det er fordi, at noget af det, der slår os, det er også, at julen, det er også der, hvor musikere og bands, de virkelig slår gækken løs. Altså laver nogle gakkede og vilde ting. Og det er både inden for de der kendte julepop-hits, men især også inden for sådan de mere alternative eller ekstreme genre, eller det er sådan genremusikken, så er det her man har mulighed for også at lave noget sjov og måske bryde lidt ud af de vante og stramme genre-rammer. Altså på den måde bliver julen også et frirum inden for musikken. Så derfor julen er faktisk lidt freaky, uanset om vi snakker de store pophits, eller sådan det inden for genremusikken, som punk, eller hiphop, eller metal, så er der noget skørt på spil. Hvis vi bare ser, altså sådan de kendte julepop-sange, som vi finder rigtig mange af i udstillingen, måden vi behandler dem på, det er jo faktisk ved at gå dybt ned i teksterne og se, hvad er det egentlig, de synger. Og noget af det er jo virkelig sjovt, men også langt ude, hvis man lige prøver at sætte sproglige billeder på det. Det er jo noget af det, vi blandt andet har gjort. Altså, Jesus bliver født på anden sal i Magasin du Norge. Det er jo en sang, linje, som alle nok kan synge med på, når Shubiduas sang lige kører i baggrunden. Det er de helt store hits. Men når man lige tænker over, så er det jo egentlig vanvittigt. Og det er også vanvittigt sjovt. Så det har vi rent faktisk prøvet at visualisere, at det der med, han griner, når du trykker på en fodpedal. Det gør han her i vores udstilling. Du kan trykke på fodpedalen og få Jesus til at grine. Okay, så en visualisering af danske julesange og julehits gennem tiden. Og så viser vi jo også noget af det, hvor altså de steder, hvor man tror, at julen ikke hører hjemme, og hvor man kan lave et anderledes take på julen. Altså julens symboler er jo ekstremt stærke. Når vi siger jul, så får de fleste nok de samme billeder i hovedet. Noget med noget hygge og gaver og mad og julemænd og nisser og snevejr og salmer og familiehygge og den slags. Men hvad nu, hvis man tager nisserne og de hvide pelskanter og så videre, putter ind i et univers, hvor de overhovedet ikke hører hjemme, så opstår der lige pludselig noget helt andet. Så det viser vi også faktisk lige der, hvor vi sidder nu her, hvor man kan se musikvideoer med julemetal og julepunk og julehiphop og alle mulige andre anderledes takes på julen. Ja, så det er måske virkelig også lidt et brud med traditionerne, som udstillingen her den står for.
Det er det i høj grad også, altså, fordi at rock og pop er jo i bund og grund også et brud med traditionerne i sin egen selvforståelse. Altså det er jo, da rocken bliver opfundet tilbage i 50'erne og bliver stor op igennem 60'erne, så bliver den jo i høj grad også udtryk for en generation, som vil gøre op med tidligere generationer. Altså sproget for ungdomskulturen i 60'erne er rock og pop, og siden da har rocken og poppen jo også på en eller anden måde i sin egen selvforståelse også altid været et alternativ eller noget som skubber til samfundets konventioner. Men kan vi forestille os noget, som er mere konventionelt og traditionelt end julen? Så der er jo en kæmpe spænding inden for populærmusikken og julen. Og når man blander de to ting sammen, så sker der noget spændende. Så selv, hvad skal man sige, det mest spillede julepop er jo på en eller anden måde også en form for konventionsbrud. Og nu er vi lidt på eneste udstilling allerede, men vil du ikke lige lynhurtigt bare lige tage os igennem, hvad kan man opleve den her udstilling? Hvad er det, man går ind til, når man kommer til den? For det første kan man gå, ja, som jeg nævnte, gå på opdagelse i tekstuniverset, i de store danske pop- og rockjulehits, som vi enten har prøvet at materialisere eller visualisere. Så der kan man gå på opdagelse, simpelthen høre nogle af de her sange og se, hvor kan vi finde henvisninger til det. Man kan sætte sig i den hyggelige, eller måske lidt uhyggelige julestue, og på vores kæmpe store fjernsyn se skøre og anderledes musikvideoer. Her, hvor vi befinder os nu. Lige præcis her, hvor vi befinder os. Så har vi også været på opdagelse i museets samling, hvor man kan se kulturhistoriske julegenstande, julepop og rockgenstande. Som vi er tematiseret lidt, der er blandt andet historiske popstjerner som Kravlenæsser, som jo så også har inspireret os til at lave vores egne nyfortolkede popkravlenæsser i oversize gigantformat. Vi har viser, hvordan der er blevet skrevet om julen i musikbladene i gamle dage, 60'erne og 70'erne. Vi har også udstiller også guld- og platinplader med lidt mere overraskende julehit, så man kan se, hvor godt julemusikken og egentlig også sælger det, man måske ikke lige havde forestillet sig, var det store salg i. Man kan få en opsang af julemanden i vores telefonboks, og så kan man i vores julekalender se eksempler på forskellige tematiserede eksempler på julen i populærmusikken. Metaljul, et af de første julemetalnumre er faktisk med danske King Diamond helt tilbage i 80'erne. Hiphop-jul, se hvem vi udnævner til at være Danmarks julerockband nummer 1. Og så kan man selvfølgelig nyde vores kæmpe store juletræ, som bliver pyntet med en stor event her den 2. december af punkeren Trine Trash. Så vi også får et dejligt freaket juletræ her i udstillingen. Ja, nu har jeg hørt lidt andet med nogle spadrede diskokugler og kondomer med glasur i. Lige præcis. Ja. Det bliver et super punket juletræ, som bliver en hilsen til musikbranchen, hvor man kan komme af med alt sit brok og dele dårlige oplevelser, man har haft i musikbranchen, hvor vi også viser lidt bagsiden af det hele. Så der er smadrede diskokugler, som viser nogle af de bristede drømme, og alle mulige andre vilde ting, der bliver hængt på det her juletræ. Sådan. Ja, siger fuck the establishment med. Selvfølgelig. Det skal der også være plads til. Jamen, tusind tak, Rasmus. Fedt at få en lille introduktion til den her meget freaky udstilling og anderledes juleudstilling. Og
Som sagt, det er Rockmuseet Ragnarok, som vi finder os på lige nu, som kører den her udstilling Merry Freaking Jul. Det gør den hele december sådan set. Og så vil vi bare sige tak for nu, og tak for at I følger med. Tak fordi I lyttede med. Og glem ikke, at I kan holde jer opdateret på Historiekanalen igennem diverse sociale medier. Se med næste gang, hvor vi vil dykke ned i gløggens historie og rekreere en forgænger til gløggen. God jul fra alle os til alle jer.